Hej og velkommen til Bertram, han er lige i gang med at spille lidt pool med simpelthen Joachim. Og nu er det Bertrams tur faktisk. Bertrams tur. Ja, den er stadig i gang. Joachim han fik en i, han fik 2 ind i. Ham tænkte jeg på Joachim. Joachim skal lige ja, vi skal kunne se det. Ja, man. Det er så også. Det er sgu ærgerligt. Berle, så skal vi lige have dagens joke. Har du en? Nej. Jo, det har jeg faktisk. Vi har en vits. Ja. Kæt vits. Kan I høre med? Det må jeg med. Ja, det var så alt det, jeg gør lige visen. $12. $12. Nej, ikke $12. Nej, ja, $12. Det var så. Du må altså ikke skyde til bolden. Siger vi tak for i dag? Ja, tak for i dag. Eller tak for den her video her. Det og der, ja. Vi ses alle jer, der er på YouTube, og hej hej!